Er du enig? Det er godt, August. Det er helt rigtigt, du er enig. Det er godt, men... Så er det rigtigt. Du ser på spil på rigtigt. Flot. Det er vildt sjovt. Læring er jo tit en udfordring. Det at få koblet noget nyt, der ikke passer sammen med det gamle, kræver, at man i et vist omfang skal overskride sig selv. Derfor skal undervisningen både være omsorg og udfordring. Jeg viser, hvad man skal. Se her er der 3 plus 3. Hvad giver det? Det giver 6. Så du skal trykke på 6. Det er det, du skal. Det er plusregnet.